Du skal ikke få efter mig, du lokker den jo herover, mand. Jeg havde den. Hallus, det er Gogeta. Velkommen tilbage til endnu mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved. Hvor jeg håber, at jeres dag er blevet siddet som minder. For min, den er rigtig, rigtig god. Hvad skulle det? Hvorfor, hvad er det for en? Du er bare en helt almindelig Triceratops. Fordi, ja, okay. Velkommen tilbage til Arken. Jeg vil gerne have et poison-dyr. Eller et lightning-dyr. Jeg vil have et dyr, vi kan bruge til at tæmme andre dyr med. Det er det, vi mangler. Vi mangler et dyr, jeg kan gå ind og så slå på de andre dyr med, og så falder de i søvn. Så det er det, vi mangler, og det vil vi helt vildt gerne have. Vi prøvede sidste afsnit. Det gik ikke særlig godt. Jeg har navngivet vores dodos. Så vi har Dennis og Danny, fordi det er dodos og det er drenge, og vi kan virkelig ikke bruge dem til særlig meget. De er der ikke også. Så har vi brandbiler over, og I er kommet med en masse forslag til, hvad vores spritnye ikke Alpha Fire Tyranodon skal hedde. Vi har flyvefrejder i, og nu har vi også. Er I klar? Der er flere, der foreslår det her nemlig. Hvad tager jeg? Er I klar? Inferno. Inferno er en ting. Yeah! Se, hvor glad den er. Jeg ved ikke, om det er en pige eller en dreng. Var det en pige? Var du en dame? Du er en fyr! Du er en dreng! Så flyvfred, kan vi ikke lave babyer? Nej, det kan de vel ikke, fordi I ikke er samme sådan... I samme art, men ikke samme race, eller... Jeg ved ikke helt, hvad det er. De kan ikke lave babyer. Det er en pige, og det er en mand, men de kan ikke lave babyer. Vi skal nok have en fejl af mennesker, hvis det, du er slet ikke interesseret. Du er okay, så skider du også det der. Det er jo skønt. Lad os lige prøve at se, hvad den egentlig kan. Vi kan på C, som vi plejer. Ja, vi gør sådan. Okay, fedt. Og på højklik. Ja. På venstre det der. X. Gør den ikke noget? Fedt. Kan den ikke? Kan den ikke spy ild eller sådan noget? Kan du ikke spy ild? Du skal da ikke være en fejler, mand, så hvis du ikke kan spy ild. Hvad er du for en? Du er en Curse Strike. Jeg kan ikke huske, hvad Curse Strike... Jeg husker, som om de var sådan rimelig stærke. Men at vi... Render du stadig rundt derovre? Skal vi snart finde andet sted at være? Level 100 lightning vil også være, du har... Ja, det er nøjagtigt den samme som sidst. Nej, vi har ikke tænkt os at bruge helt lang tid på at tæmme den nu. Fordi det prøvede vi sidst, og det gik ikke. Det gik ikke, vel? Det gik ikke! Så det... Jeg vil gerne have den. Men... Nej, det bliver da ikke nøj. Det bliver da ikke nøj. Lad os lige prøve at se, om vi kan få et level på dig. En grøn skildpadde. Er det en poison skildpadde? Det er en poison skildpadde, level 90. Det prøver vi lige! Fordi det kan vi muligvis bruge til at tage andre ting med. Nej! Du er ikke med. Du er ikke en del af festen. Sådan. Den er færdig. Der er jo ikke kommet en forholdsvis stor opdatering til Ark. Eller sådan det største i lang tid i hvert fald. Er det der derovre? Der er et eller andet derovre. Et eller andet, der blinker derovre. Okay, jeg ved ikke, hvad der er. Der er kommet den største opdatering, der har været i lang tid til Ark. Og det er, så vidt jeg lige kunne se, at hele kæbelsystemet er lavet om. Så i stedet for, at man har alt muligt, jeg tror der var 60 forskellige slags kæbel eller sådan noget. Så er der nu... 6 forskellige slags kibbles, og alle dinoerne kan ligesom lave, altså jeg tror den her kan lave en slags kibble, det hedder basic kibble måske. Har du tænkt dig at lave der, så man kan bruge forskellige dinoer til at lave den samme slags kibble i hvert fald, og så er det delt op i sådan forskellige sværhedsgrader af kibble, eller forskellige størrelsesordner af kibble. Nu dræber dig, jeg hader dig helt meget. Du er så færdig, ja. Sådan. Så det er en ting, der er vi ikke noget til nu, men det kommer vi til at skrue ud med, og så... Er S Plus blevet en del af Ark Survival Evolved? Nej! Jeg troede lige, du gjorde et eller andet. Jeg ved ikke, hvor mange pile den skal. Nu prøver jeg lige at give den 5. Headshot! En til. D'er. Prøver vi lige at se, hvordan Torber ser ud på dig nu. Okay, den skal have pænt mange flere. Okay. Ikke noget problem. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger ikke, det er et problem. Vel? Jeg siger bare, at det var jeg ikke klar på. 3 damage! Jeg ramte lige i skjoldet! De bider dem der! Okay, jeg blev måske mere bange, end hvad de egentlig retfærdiggjorde, fordi så farlige er de jo heller ikke. Så farlige er de jo heller ikke. Er du sukker ned? Se, jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kunne ramme sidste afsnit. Jeg føler altså, jeg er ret god til at ramme her. Sådan. Arnold. Har vi fået den? Har vi gjort det? Vi har gjort det. Alle sammen, slap af. Vi har gjort det. Lad os lige se, hvor hurtigt falder sådan en her stropper. Har en idé om, at det sikkert er hurtigt? Det ser fint ud. Det ser fint ud. Nej, sådan noget. Hvad er det der? Jeg ved godt, en skildpadde. Nok ikke det fedeste at bruge til at tæmme andre dinoer. Men det er en start, ikke også? Vi finder ud af det, den er poison. Med lidt held, så kan vi finde ud af, hvor godt poison er til at tæmme dinoer med. Det kan være, det viser sig, at poison er skrald til at tæmme dinoer med. Og så ved vi det, ikke også? Så ved vi det. Lad os prøve at se, muligvis har vi en masse bær et eller andet sted. Hvem er det? Er det Danny, der er den fede af dem?
Danny har... Du har lidt bær. Du har lidt bær. Det er fint, Danny. Det tager vi. Vi snupper det. Du skal ikke bruge dem til noget, ved. Du kan ikke lide dem. Eller det... Jeg ved faktisk ikke, hvad den kan lide. Jeg tænker, den... Den spiser nok bær. Den spiser nok bær. Cursed... Jeg kan ikke huske, at de ikke... De er ikke aggressivt, de der cursed sataner, vel? Ikke ud, som om den bider. Okay, så I kan se, at den stormer falder og er lidt hurtigt alligevel. Vi kommer helt sikkert til at skulle... Giv den noget trang, måske? Lad os lige finde ud af, om du bider. Ikke umiddelbart. Jeg har ikke tænkt mig at røre ved dig, fordi du ser lidt mulig nasty ud. Men ikke det. Okay. Det ser fint ud. Hvor meget torper har du? Du har sygt meget torper. Kan vi holde den? Oh god. Øjeblik. Giv mig lige nogle narcotics. Need narcotics, my mains. Jeg skal lige bruge lidt. Det er værd, det viser sig at være tullet over i det der. Det er værd, det viser sig, at vi ikke kan tæmme. Nu har vi lidt narcotic. Sådan den der. Fordi det gode ved at bruge narkotik... Okay, så bliver der lige brølet helt vildt, når det bliver regnvejr. Det gode ved at bruge narkotik på sådan en her, eller bær, i stedet for at bruge... Okay, vi kommer ikke til at... Det bliver ikke nødvendigt, tror jeg. Men i stedet for at bruge narkotik, så bruger man bær på dem, hvor at torper falder helt vildt hurtigt. Fordi bærene giver ikke særlig meget torper, men de gør, at dens torper ikke falder i længere tid. For lige snart du giver den en, så stopper dens torper med at falde i noget tid. Så hvis du skal tæmme en giga eller et andet dyr, hvor torper falder ret hurtigt, så kan det betale sig at bruge... Hvorfor brøler du? Gør skildpadder det? Så kan det betale sig at bruge bærene. Brøler skildpadder? Det er underligt. Det vil jeg sige, det er underligt. Der er et andet mod, vi slet ikke har brugt endnu, som jeg tænker, vi kan bruge. Der er pickup. Ikke også? Vi har et pickup mod. Vi har et pickup mod. Jeg har... Det kan vi ikke lave nu, kan vi? Har jeg de ting, vi skal lave, bruge til at lave det? Lad os lige prøve. Pickup mod. Yeah. Vi mangler thatch og flint. Det kan vi lynhurtigt få. Thatch. Oh yeah. Flint. Oj, der var lidt med. Oh yeah. Er du sej? Eternal Dino Heart Bug Job. Jog Bug. Hvordan tæmmer vi dig? Take resource. 20 dino hjerter. Okay, jeg tror faktisk ikke, vi kan tæmme dem. Men vi fik 20 dino hjerter. Og spoiler de? De spoiler ikke. Perfect, my man. Det er pænt nice. Okay, så hvis vi siger pick up mod. Det er inventory contains all crap. Okay. Så den her fungerer på den måde, at man bygger den. Smider den ind i inventory. Aktiverer den. Det er. Og så kan vi tage den på skulderen, mener jeg. Se bare der. Det gør det altså lidt smule nemmere at komme hjem med nogle af de her dinoer. Okay, nu har vi balladen. Den er lige der. Vi har balladen nu. Den er lige der. Det er ubehageligt tæt på der. Jeg havde lidt tænkt mig, at vi skulle bygge alt muligt i dag. Men jeg tør ikke bygge noget, før at den... Den der kunne også godt være et problem. Den kunne også godt være et problem! Okay, skyld det. Jeg er lige ved at bygge, så vi kan lave sadlen. Skyld det, du bygge spil! Vi skal lave sadlen. Jeg vil have sadlen. Hvad var det? Det var ikke en pøl. Nej. Okay. Ikke helt, hvad der sker derovre. Så I det! Vi har slået på. Jeg har fået slået på nu. Så man kan se, hvor meget stof skader. Det bliver nice. Okay, kom lige herover. Kom lige herover. Den ser jeg bid af den der. Kom lige herover sammen. Hvad den? Jo, tættere på den der. Kom herover! Skal det herover! Okay. Vi laver sadel nu. Karbonadesadel. Det er. Karbonadesadel. Det der. Okay. Alle sammen stop med følge. Fordi så har vi dig her. Hvor meget liv har du? 100.000 liv. Okay, det er fint. Det er fint. Jeg kan lide det. Ja, det bliver skønt der. Okay, er klar? Er ikke klar? Du er ikke en poison, du der, vel? Du er bare en eternal. Men godt nok level 130. Hvor meget liv havde du? Okay, ja. Kan vi hurtigt vise dig, at det her bliver et stort problem? Okay, 25.000. Det burde ikke være noget problem. Gå nu hurtigt, jeg skilt. Hvad sker der? Det bliver et perfekt tæmmedyr, det her. Så længe tingene ikke løber, så er det super godt tæmmedyr der. Hvis I løber, så er det super ringe tæmmedyr. Okay, kom her. Jeg er ikke bange for dig. Eller det er løgn, jeg er mega bange for dig. Men jeg tror, vi har dig. Jeg tror, det her bliver the way to go. Jeg tror, vi kan flygte med den her. Jeg vil ikke flygte dig. Jeg vil have dig ned og sove, så du bliver tæmmet. Kom nu. Nej, du skal ikke. Okay. Torber. Okay, torber stiger. Health falder pæn hurtigt. Okay, ved ikke. Giv det ind til Jonas, hvad sker der? Okay,
Jeg er ikke sikker på, at det var sådan, du skulle gøre. Du skulle tæmme den, dumme skildpadde. Du skulle tæmme den, din bavian, mand. Se der, du har ikke tæmmet noget som helst. Du har bare ødelagt den. Ja, slem skildpadde. Det der, det er ikke at tæmme. Du skulle få til at sove. Det der, den sover for evigt nu. Du har ødelagt den. Du har ødelagt den. Hvad sker der? Okay, giv mig det der stof. Giv mig det. Så giv mig det. Ja, slem skildpadde. Slem med skildpadde. Ah! Jeg ved ikke, hvad der blev af din ven. Den er alfa, den der. Den er alfa, den der. Kom, vi går vores vej. Hvor meget torber har den? 271.000. Kom, vi går den her vej. Vi går den her vej, skildpadde. Det kan jeg mærke, det bliver bedre. Det bliver bedre, hvis vi lige forholder os roligt herover, fordi den der, den kommer til at bide. Den der kommer til at bide helt vildt. Det kommer vi ikke til at kunne tæmme. Det er en pæn meget torber, den har. Så meget torber giver vores pil heller ikke, vil jeg sige. Så vi går herover. Du fik en level. Hvor skønt, du fik bunk levels. Okay, lad os... Jeg ved ikke helt. Melee damage, vil den ikke bare dræbe dem hurtigere så? Jeg ved det ikke helt. I don't know it, man. Jeg har lyst til at prøve at tæmme den der med den. Ja, hvor meget liv har du? Hallo? Det er 150.000 liv. Okay. Okay, vi kommer til at gøre det sådan her. Prøv at se. Men alfa, hvor hårdt bider den, tror jeg? Tror jeg, vi mister vores... undskyld. Tror jeg, vi mister vores skildpadde, hvis vi prøver? Jeg tror, vi mister vores skildpadde, hvis vi prøver. Åh, men så er den så tæt på. Jeg er næsten nødt til at prøve et eller andet, ikke også? Alfa Dodo. Ja. Du kommer ikke til at kunne vinde orden. Alfa Dodo. Ja, du ser så glad ud, men du kommer ikke til at kunne gøre nogen som helst forskel. Nej, det samme gælder dig. Ja, det er meget fint alt sammen. I kommer ikke til at kunne gøre nogen som helst forskel. Jeg tænker mig... Tror du kan... gøre noget ved den? Nej, det kan du ikke. Vi kommer til at miste alle vores dinoer på det her. Men jeg tænker mig... at lave en tester med skildpadden. Vi laver en tester med skildpadden. Så vi bruger ikke vores andre dinoer. Vi bruger kun skildpadden. Og hvis det viser sig, at skildpadden dør... Fordi hvis ikke den kan vende, så dør den. Så... ja, så har vi mistet skildpadden. Og det er ikke det værste i hele verden. Få den hen! Hvad med en dum skildpadde? Det er herovre, det sker. Det er herovre, det sker. Det er også fordi, hvis skildpadden nu tager agro. Og kan holde sig i live sådan okay lang tid. Så kan vi pumpe pil i den. Godt skildpadde. Hørte du det? Jeg er ikke sikker på, at det... du kaster op derovre. Det er selvfølgelig fint nok, men... jeg er ikke sikker på, at der sker noget ved det. Nu går den hen mod min base igen. Okay. Så vi holder øje med dens... og... kan vi se skildpadden? Vi kan også se skildpadden. Okay, så er det nu. Så er det eddermame nu. Skildpadden. Okay. Så vi... tænker, nu sætter vi lige på passiv. Og så skal vi bare pile den. Hov. Nå, hvorfor følger jeg... NEJ! Det går helt galt her. Passiv. Kom her. NEJ! Nu kommer den også! Kom her. Okay. Hvorfor kan du ikke flyve? Okay, rolig. Alt sammen, rolig. Du skal ikke følge efter mig! Du lokker den jo herover, mand! Jeg havde den! Okay. Nu har vi det. Nu gør vi det. Du skal godt bare ikke blande udenom lige nu. Siger bare, hvis vi kunne få den her. Hold op! Pygomastrix! Okay, nej! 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 Okay. Jeg tror muligvis, det kostede os rigtig meget, det der. Jeg tror også, vi mister fuglen. Men der er vi lynhurtigt tilbage. Se det bare lige. Muligvis er fuglen også død nu. Det ser ud som om fuglen også er død nu. Okay, et god start. Tak for særligt, jeg var med til at navngive vores fugl. I behøver ikke finde på et navn til skildpadden. De er alle sammen døde. Ikke også? De er alle sammen døde nu. God start på dagens afsnit. Ja, så er der det, ikke også? Du sover ikke bare? Du er død. Du er helt død. Giv mig din sadel. Ja. Okay. Kommer du herover? Nej. Ikke nogen grund til. Jeg har lyst til lige at se, hvad den torber siger lige nu. Giv mig alt det stof.
Den siger 0. Okay, ja, det er skønt. Det er super. Nå, ja. Så god start på dagens afsnit. Ja. Ja, ingen der var langt, hvor tæt på, vi var på tømten. Men vi kommer ikke til at tømte den ud i hvert fald. Så der er det, ikke også? God start. Okay, den er helt oppe i vores base nu. Jeg ved ikke helt, det er fuldstændig umuligt at slippe af nu. Jeg har en anden plan. Det kunne være super fedt at tæmme den. Det kunne være super fedt at tæmme den. Så min plan lige nu er at prøve at se, om ikke vi kan tæmme den, ikke også? Så derfor så er jeg taget hen ad på stranden for at bygge en eller anden form for tamingbur til den. Hvor vi måske kan få den ind, og hvis ikke andet, om ikke andet, så kan vi måske få den fanget derinde. Se ikke ud som om den bider min dyr op, så det er jo altid noget. Jeg siger, det vi gerne vil bygge lige nu er pillars. Det er medium piller. Den er både thatch og wood. Okay. Så thatch og wood. Easy peasy lemon squeezy. Gør vi sådan her. Lush. Og noget thatch. Ja. Ja, så det kan komme nok til at tage en lille smule tid det her, men vi har gjort det før, ikke også? Vi har bygget de her før. Vi er gode til at bygge det her. Bygger vi den her. Sætter vi den ned på 4. Og så sætter vi den et eller andet sted her. Der. Og så skal vi bare finde ud af, hvor mange vi skal have af dem. Det ser ikke ud som om den bider min dyr derop. Vi skal nok have pænt mange af dem. Vi skal nok have 10 stykker eller sådan noget, tror jeg, ikke? Jeg tror, vi skal have det der i hvert fald. Så mange ressourcer får vi heller ikke, for vi har ikke nogen dinoer lige nu. Så vi er en lille smule sådan... Ja, så meget ressourcer får vi heller ikke. Vi skal bruge mere wood. Får vi det her. Oh yeah. Okay, så burde det snappe. Ja, lige præcis. Så snapper det. Can't play structure here. Okay. Nå. Jamen, det er jo skønt. Hvorfor kan vi i hele verden... Der kan jeg godt. Nå. Okay, fedt. Vi kan bygge en til. Det er skønt. Jeg tænker, den skal være sådan nok. Can't play structure her. Hvorfor vi i alverden tror den ikke, den kan det? Åh, den var der. Det er. Okay, så jeg tænker, den skal være. Den skal nok være 5 dyb, ikke også? Okay, hvad mangler vi for at bygge nu? Vi mangler stone. Oh god, vi kommer til at mangle sten helt vildt meget. Og vi går lige oven på line af Inferno og vores ikke navngivet skildpadde. Og det er alt som skørt. Jeg savner dem helt vildt meget, du. Men de er døde, ikke også? De er døde. Vi kommer aldrig nogensinde til at have dem igen. Vi kommer til at få nogle federe dinoer, men ikke dem. De er gone. De er gone for life, dem der. Lad os lige tage den næste sten. Oil jugbug. Det får vi ikke brug for. Okay, du ikke... Den vader rundt op i min base nu. Jeg frygter lidt, at den går amok og dræber alle mine dyr derop. Jeg tror ikke, den gør. Jeg tror ikke, den er aggressiv over for andet end spillere. Må se, den vader i hvert fald rundt op. Den gør ikke noget. Okay, kan vi bygge en piller mere, mens vi lige... Piller, det er... Okay, vi bygger en mere. Okay, det er skønt. Fordi så får vi lige bygget den ene side her. Og så, jeg tror ikke, vi behøver noget tag til den. Men vi skal også have en port til den. Yes. Det er cannot play structure her. Det bliver den ved med at sige. Og alligevel så føler jeg godt, vi kan spille. Sådan der. Okay. Tror du, det er for meget endda? Tror den behøver at være så dyb? Pick up. Pick the thing up. Tryk det her fint. Jeg har ingen grund til at bygge den større end højst nødvendigt. Okay, så næste... Nu er den også lige væk lige. Den er væk lige pt. Jeg tænker, okay, nu tænker jeg, at vi bygger porten. Gate. Det er... Stone gateway. Stone dinosaur. Er det ikke bare den her? Vi skal bruge mere sten, mere thatch, mere wood. Vi skal bruge mere alting. Mere alting. Det her. Det der. Yeah. Giv mig det her. Jeg tror, vi skal bruge mere wood, faktisk. Er det bare sten, vi skal bruge nu? Lad os lige prøve at kigge en gang her. Gate. Der. Okay, vi skal bruge 40 wood mere, og så noget sten. Alright, 40 wood mere, og noget sten. Der. Nu kan vi ikke flytte os, fordi vi er for tykke. Eller vi er ikke tykke nok. Eller vi kan ikke flytte os lige nu. Jeg bygger det den her. Og så ser vi lige, hvad vi kan gøre. Nej, vi har gjort det. Vi har bygget fælden. Fælden er sat. Nu skal vi bare have fundet den. Og lukket den herned. Ikke også? Det bliver sikkert nemt. Hvad laver den? Den er i gang med at dræbe alle mine dyr! Nej! Den dræber alle mine dyr! Nej! Den dræbte alle... Dodo! Hvorfor? Why? Okay, follow me. Follow all. Alle... Vores strike er døde. Follow all. Vi bruger dem til at lokke den ind i fælden med. Follow all!
Passiv follower. Passiv follower. Sådan. Sådan. Follow me. Follow me. I skal ikke finde jer noget. Det er godt det der. I skal ikke finde jer noget. Okay, det er måske heldig uheld. Måske, hvis vi kan få den til at komme hele vejen ind i vores fælde her, så tror jeg det er heldig uheld. Jeg tror alle talt det er heldig uheld der. Let's go. Kom så, dinoer. I kan eddermame godt. Og så håber vi bare på, at den ikke kan smadre sten, eller porten, eller så ikke også. Så ja. Okay, okay, så vi parkerer dig her. Nej, nej, nej. Vi skal herind. Ja. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. So close. Du var så close på at have den. Den jagtede den forkerte, Dodo. Kom her. Nu sidder den fast derovre. Jeg tror ikke, den kommer til at blive ved med at sidde fast derovre. Så jeg tror ikke, vi skal... Okay, sådan der. Så er det nu. Så er det nu. Let's go. Heldig uheld, Dodos. Nej, vi skal dernede så. Kom her. Okay, okay. Okay, okay. Bange for, hvis den rammer mig en gang her, så dør jeg. Kom her. Kom her, basse folk. Så er der med mig her. Det er ikke nemt det her. Det er bare at sige. Også fordi der er to. Kan vi ikke? Kan den ene ikke lige slappe af? Sådan der. Så dig. Kom herover. Så tager vi en dodo ad gang. Vi tager en dodo ad gang lige nu. Godt, de har så meget liv. Selvom den kan ikke have mere, den kan ikke have meget liv tilbage. Den kan ikke have sygt meget liv tilbage. Ja. Nej, det var så tæt på. Men vi tager en anden dodo. Vi tager Danny. Danny, du kan godt. Nu bruger vi kun Danny. Okay. Alfa dodoen er ikke død. Hvorfor er den nu ikke super min dinoer mere? Okay, nødt til at gøre den sur på dem igen. Og så lokker vi dem herind. Så nu. Så er der dem nu. Det er så tæt på og alligevel så langt fra. Passiv, passiv. Så løber vi herind. Follow all. Det er så svært det her. Ja. Luk. Hvorfor lukkede døren ikke? Jeg hader det her lige nu. Okay, hvis vi heldig, så bliver den siddende der. Jeg kunne simpelthen ikke få den dør til at lukke. Den er derinde nu. Enten så har vi mistet alle vores dinoer nu. Hvilket er selvfølgelig ærgerligt, kan man sige. Men ellers så har vi den nede i fælden endnu. Eller også er den nede i fælden nu. Min fugl er der stadig. Flyvfrederikke er der stadig. Nej, okay. Porten er stadig åben. Løb, please løb hurtigere. Please løb. Ja, den slår på et eller andet. Den forkerte vej. Okay, okay, okay. Alt er ikke tabt endnu. Alt er ikke tabt endnu. Kom så. Nu skal vi lukke den her åndssvage dør. Okay. Okay, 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 okay. Okay, så skal vi lige redde alle vores dyr. Sådan der. Dig, kom her. Begge to, kom herover. Begge to, kom her. Kom her, væk fra den. Den bider den der, I ved det. Ja. Det er, så har vi flyvebrædder, ikke? Flyvebrædder, ikke herovre. I er alle sammen på passiv. Ingen af jer skal hisse op over noget, fordi nu begynder far altså at skyde på den her. Og I skal ikke komme og hjælpe mig eller noget som helst. I skal bare holde jer på afstand. Okay? En pil. Hvad gør den af torpor? Nu er nødt til at finde noget. Gør den overhovedet noget torpor? Var det der stod der? Gør den overhovedet noget torpor? Kan vi ikke få den ned overhovedet den her? Vi gør ikke noget topper på den. Vi gør ikke noget topper på den. Okay. Det er jo bare skønt. Det er jo bare fedt. Okay, vi er tilbage igen.
Jeg læser en lille smule op på det. Du kan ikke få dem her ned med de almindelige pile. Og for at lave de andre pile, jeg kunne lave to af dem. Nu må vi se, hvor meget vi skal bruge. Jeg kunne lave to af dem, ikke også? Men prøv at se her. Okay, der var de så ikke, vel? Men herover, alfa. Nej, vi har allerede lært den. Vi har lært den for sidste dag. Der er en pike, man kan bruge. Jeg tænker ikke, vi skal bruge, fordi jeg tænker, at hvis vi går tæt på den, så dør vi, ikke? Så det har jeg valgt ikke at bygge. Men den her Eternal Alpha Poison Arrow, den kan du lave med 5 pile og 5 green crystals. Vi havde 10 green crystals, jeg tror vi havde 11 eller sådan noget. Så jeg kunne lave 2, ikke også? Og så må vi finde ud af, om 2 pile er nok. Jeg tror ærligt talt, det kommer til at være nok. Nu prøver vi. Men se, den her virker tydeligvis. Okay, nu kan vi i hvert fald ikke skyde flere pile på den. Okay, den stiger. It's going up. Kan den gå helt op? Ja! Yeah! Okay, næste spørgsmål er så, hvordan vi tæmmer den, ikke også? Okay, hvor hurtigt falder den Den falder sygt hurtigt, den sover. Har du noget? Giv mig noget kød. Giv mig noget meat. Jeg kunne ud fra, den spiser kød. Jeg ved ikke, om den spiser kød. Åh nej. Kom nu. Lad mig komme ind i dig. Det er forkert. Kom nu. Okay. Den var der, det tæller. Sådan der. Put food in vintage gym. Det er så meget, det den skal have, mand. Er det? Jeg ved ikke, hvad den skal spise. Har vi bær? Giv mig nogle bær. Okay, vi har flere krystaller der. Har vi nogle bær overhovedet? Der er nogle bær. Ikke bide. Okay, så ja, vi kan tænde med den her. Har vi nogen? Danny, har du nogen? Nej, det er godt, den vågner op nu. Det er vi overhovedet ikke klar til. Den vågner nu. Okay, jeg er ikke givet op endnu. Nu ved vi, hvordan vi gør. Så jeg skal bare farme lidt, og så kan vi bygge nogle flere... Døde du lige der? Seriøst? Den døde. Nå. Okay. Den kan så ikke tåle at blive vækket igen, eller? Jeg ved ikke, hvad der skete der. Hvor er jeg træt af det. Vi brugte så lang tid på det, vi har mistet så mange dinoer. Jeg havde tænkt mig, at vi skulle bygge alt muligt i dag. Og så ville vi bare lige tæmme dig her. Fedt. Nå, ja, så er det ikke også. Nu ved vi, hvordan vi får dem ned. Hvordan vi tæmmer dem, det ved vi ikke. Jeg tydeligvis ikke sådan den her, men jeg tænker, vi skal have noget. Der må være noget alfa kibble eller sådan noget. Lad os prøve at søge en gang her. Kibble bait, alfa kibble. Vi skal bruge Eternal Dodo Eggs. Eternal kibble. Vi skal bruge Eternal Dodo Eggs til det hele. Okay. Nå, den gode nyhed er, at nu ved vi en masse ting mere, og vi har fået bygget denne her, som vi kan bruge fremadrettet. Og den anden gode nyhed er, at vi har stadig nogle dinoer, der er i live. Den dårlige nyhed er, at vi har ret mange dinoer, der ikke er i live. Ikke også? Så ja, så der er det. Kan jeg tage dig? Jeg kan ikke løfte dig, kan jeg? Så skal jeg give dig den, okay, så det er skønt. Så ja, der er ikke nogen dinoer, I kan navngive i dag. Desværre, det hedder Alpha Raptor lige derovre, ikke også? Det er så meget en Alpha Raptor lige derovre. Ja, det er skønt. Vi elsker alfa dinoerne, det er bare det bedste. Tak fordi I så med alle sammen. Håber I kunne lide dagens afsnit. Det er gået rigtig, rigtig godt. Jeg føler, vi er nået rigtig, rigtig meget. Og hvad man ellers skulle sige. Men i næste afsnit, der bliver det meget bedre. Det er den gode nyhed, ikke også? I næste afsnit, der bliver det meget bedre. Stakkels brandbil. Han ligger dernede og død.